Hej alle sammen. Gør det nu kun. Og velkommen til denne video. I dag skal vi lægge make op på Markus. Dip. Nu har vi sådan noget, der hedder Eyeliner. Det hedder... eyeliner, tror jeg. Det her tag. Det er ikke eyeliner, jeg ved ikke, hvad det er. Sæt dig nu. Hvad er det? Sæt dig nu bare. Bare han godt, han har styr på det. Hvad er det? Markus, på det. til øjnene. Jeg har set så meget beauty. Jeg er helt stiv på det her. Hvad gør vi? Markus, du skal Ikke her, løn. Brug den her. Hvad er det til? Markus, væk med din hånd. Markus, væk med din hånd. Hvad er det? Ej, jeg skal fandme ikke have sådan noget på. Det er brugcreme. Markus, væk med din fucking hånd. Ja, undskyld, jeg bare kan løbe ned med min trøje. Ej, fuck, det maser, du maler på mig. Markus, luk øjnene. Markus, prøv lige at kigge herover. Markus, bare sådan kørt en ansigtsbehandling. Mig ned i øjnene, og det kan klare lidt. Godt nok, det er du smukt. får lige en klat mere. Ej, nej. Markus, okay, jeg putter den her. Marco har noget her. Ja. Hvad er det for et kamera? Nej, ikke ind i næsen der. Er det dit? Det er Sonny. Markus, luk nu de øjne. Hold kæft, Markus. Tag så. Synes du det er godt? Bare Det er mega godt. make up. Luk øjnene, luk Ja, øjnene. det hedder det, jeg Markus, kig herover. Luk sådan, øjnene. fik lov til at vælge det, og så stod der, at det var dybt for Okay, så er vi færdige med det. D500. Og så Eller Hvor 7. så er vi i gang med denne her frækkert. Og det er noget, der et eller andet for mig. Okay, det er mange penge, synes jeg. Jeg synes, det er virkelig, Okay, jeg er Markus. virkelig glad for det. Så det er pengene værd? Kig på mig. Er det ikke den mørke? Nej, det er den lyse. Ej, du har fået det på læberne. Hot beauty stuff. Ja, sjovt. Ej, Markus, dine øjne er mere blå nu. Shout out til Hot Beauty Stuff. Jeg er allerede hot nu. Så, nu er det Lunds tur. Nej, Markus, se her. Nå. Strut med læberne. Hvad er det til? Nej, det gør jeg ikke. Okay, Markus. Op med øjnene. Nu skal du sætte ned på dig. Mascara. Jamen, du skal ikke... Markus, så stille. Fucking løn jammert var lige i år, Markus. Bare blink med øjet. Markus. Du har lange øjenvipper. Ja, og herover. Så tager den video. Ja. Hej, hej.